i Hjortshøj den 1. i 4. 1974. Neglelak og smart makeup, lækre laver, render hop. Den bedste pige du kan få, er hende du kan stole på. Søde smil og flot figur betyder ikke spor. Og så er vi altså nået til førstepladsen. 165 stemmer til den nye nummer 1, da Far og Far var ung, med 2 jyder. Og vi har den ene af de 2 jyder i telefonen. Antoni Bjerregaard. Velkommen. Jo, tak. Og tillykke med førstepladsen. Tak for det. Og lad os lige få at vide, hvad er det for nogle, de 2 jyder? Ja, de 2 jyder, de består af Marius Knudsen, som læser til lærer på Esbjerg Seminarium, og så mig selv, Antoni Bjerregaard. Og ja, hvis det har nogen interesse, så går jeg på Handelshøjskolen i Aarhus. Ja, altså. Det vil sige, at den ene bor i Esbjerg, og den anden i Aarhus. Ja. Så kan det jo være lidt svært sådan at finde sammen, hva'? Nå ja, men nu, vi ringer jo af til sammen, og har vi nogle problemer med vores numre og sådan noget, så spiller vi nogle bånd ind og sender til hinanden og sådan noget, og ellers så ses vi jo jævnligt. Ja, men I har altså ikke optrådt offentligt under navnet 2 jyder? Nej, det har vi ikke gjort endnu. Det skal vi først i aften. Nå, hvor skal det foregå? Det skal foregå i Lillebælthallen. Det er da ret spændende, er det ikke? Jo, det er der selvfølgelig godt nok. Der er jo lidt nerver på, når det er første gang, jo. Der er sådan lidt sommerfugle i maven. Ja, nu har vi jo spillet en del år i forvejen, jo. Ja, I var begge 2 medlemmer af en gruppe. Og hvad var det, den hed? Ja, det var Sound 70. Ja. Hvordan kan det være, at der kun kom en enkelt plade med den? Ja, hvordan kan det være? Det er jo det der, når man er 5 mand og skal samle sammen, og 5 mand til at bestemme om, hvad det skal være for noget. Så kan det godt blive lidt vanskeligt at finde ud af, hvad man vil lave, jo. Ja. Og så skulle vi jo samles i København for at lave plader med. Det er jo noget nemmere nu, når vi kun er 2, jo. Ja, det er klart. Er der nogle fremtidsplaner? Sådan. Ja, det er der jo sådan set for... altså i øjeblikket, der har vi jo vores uddannelse ved siden af, og der er vi sådan set kun bunden af den, jo. Og nu tager vi så i første omgang 2 år, og så ser vi, hvordan det ser ud, når de 2 år de er gået. Og går det så stadigvæk godt, ja, så er det muligt, vi fortsætter, jo. Så bliver I ved. Ja. Men I er klar over, at det er en hård branche, den her? Ja, det er vi jo blevet efterhånden, jo. Det er klart. Foreløbig kører det jo meget godt. Ja, det gør det i hvert fald. Det er vi glade for det. Og jeg er sikker på, at der er mange, der vil glæde sig til nu igen at høre, da Farfar var ung. Det håber vi. Hvordan gik det til, da farfar var ung? Farfar var ung, da farfar var ung. Hvordan gik det til, da farfar var ung? Farfar var frisk og ung. Når høsten var bjerget, så bød man til fest. Farfar kom først med vogn og med hest. Når mænd dansede ud i sølvknappet vest, så dansede farfar bedst. En pige, en kjole, så dejlig og rød, smilede til farfar, og straks blev han blød. Han smilede til hende, og i hvor han nød, at pigen var glad og sød. Ja, sådan gik det til, da farfar var ung. Farfar var ung, da farfar var ung. Sådan gik det til, da farfar var ung. Farfar var frisk og ung. Ja, pigen var dejlig, og farfar var kæk. De dansede sammen nogle timer i træk. De fulgtes fra festen, og snart blev de væk bag naboens tjørnehæk. Der skete noget yndigt med kys og med klem. Men naboens forkæl kom listende frem. Han grinede af parret, var hånligt og slem, og så blev der slagsmål mellem dem. Ja,
Sådan gik det til, da farfar var ung. Farfar var ung, da farfar var ung. Sådan gik det til, da farfar var ung. Farfar var frisk og ung. Hvad skete med pigen i kjolen så rød? Hun passer vores børn, og hun bager vort brød. Hun elskes af børnene og fortæller med glød om farfar, som var så sød. Hvordan gik det til, da farfar var ung? Farfar var ung, da farfar var ung. Hvordan gik det til, da farfar var ung? Farfar var frisk og ung. Og der var altså 165 stemmer til den nye melodi på førstepladsen, da farfar var ung med 2 jyder, som kom ind i sidste uge på andenpladsen, og nu altså er helt i toppen.